Molly. Molly, må jeg bede om en rød bold? Må jeg bede om den? Må jeg bede om en rød bold? Molly? Det er en blå. Molly? Molly, må jeg bede om en rød bold? Tak. Kom hen til mig med den. Det er svært. Kom. Molly? Molly? Må jeg bede om en rød bold? Tak. Tak for det. Hvilken farve har den? Hvilken farve var det? Den var blå. Ej, jeg hopper i til dig nu. Molly? Molly, må jeg bede om en gul bold? Molly? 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 Må jeg bede om en gul bold? Må jeg bede om en gul? Flot. Må jeg få den i hånden? Må jeg få den i hånden? Hvor er krabben henne? Hvor er krabben henne? Skal vi synge krabbesangen? Der lå en lille krabbe på havets dybe bund. Den kunne ikke vende sig for. Se lige her var den. Og krabben var så sød. På maven var den blød. Den lå så stille, at man næsten troede, den var død. Nå, Molly, nu skal vi til at arbejde. Er du klar til at arbejde? Er du klar til at arbejde? Siger du ja, eller siger du nej? Ja. Op ad trappen. Ja. Må jeg se dig gå op ad trappen?